I det her afsnit af Bag Facaden, ja, der er jeg inviteret ind til tandplejeren Annette inde her på Algade ved hjørnet ved Københavnsvej. Og lad os se, hvad hun har bag facaden. Annette, tandplejeren, hvad er det for et sted? Ja, hvad er det for et sted? Altså, det er jo en tandklinik til almindelig eftersyn. Men forskellen er nok grundlæggende, at som tandplejer har du fokus på så få indgreb som muligt, og på meget på forebyggelse, ikke? Jo. Hvad er forskellen mellem en tandplejer og så en tandlæge? Jamen det er, som jeg siger, som tandplejer har man fokus på så få indgreb som muligt, og på forebyggelse, ikke? Langt de fleste, altså huller for eksempel, det er noget, man får i børnealderen. Når man så bliver ældre, så bliver det sådan en vedligeholdelse og sådan noget. Og så er der så også det at sige, at da min generation var børn, der var man rigtig glad for alt det, man kunne, så man borede som vanvittig. Og det har man så fundet ud af, at man har måske været lidt kendt med boremaskinen. Ikke? Det betyder så, at de sølvfyldninger, man så fik lavet dengang, de bliver nogle gange anbefalet at blive skiftet til plads. Og det gør vi ikke her. Mm. Der anbefaler vi ikke at skifte sølvfyldninger, medmindre de fejler noget. Fordi hver gang du fjerner en sølvfyldning, så fjerner du også lidt af tanden, så den i virkeligheden bliver renere. Så der vil man altid som tandplejer have fokus på at polere og pudse, så det bliver nemt at holde rent. Og hvis der så kommer noget hul eller noget hjem, så er man selvfølgelig nødt til at skifte til plastik. Ikke? Men der er ikke nogen evidens for, at sølvfyldninger for eksempel har det dårligt, eller det er usundt at gå med sølvfyldninger i munden. Nej, fordi det er jo så det næste. Hvorfor er man gået væk fra guld og sølv til plastik? Ja, men det er, man er ikke gået væk fra guld, men man er gået væk fra sølv, og det har noget med miljøet at gøre. Når du lægger de der lige ud i jorden, det der amalgam, det her, hvad hedder det, jorden er ikke særlig godt af, men. Mm. Så det er man holdt op med. Ikke? Man må stadigvæk gerne lave det, hvor man ikke kan lave en ordentlig fyldning med plast, fordi sølv og amalgam, det holder 10 gange bedre end det plastik, vi putter i dag. Ikke? Mm. Men altså, af miljømæssige hensyn, så laver man det med klinger. Ja. Er der nogen udvikling? Finder man nogen nye metoder og sådan noget til både tandpleje? Nej, ikke andet end altså det, nu har jeg jo forsket inde på universitetet i rigtig mange år og været sammen med en masse dedikerede forskere, som er virkelig dedikeret til tandsundhed. Ikke? Og med den viden, vi har i dag, der kan man sige, at almindelige sygdomme, ikke? Som diabetes, lungeinfektion, hjertekarsygdomme, det er nøje forbundet med de bakterier, vi har i munden. Så det der nye sort, kan man sige, eller nye, det er faktisk ikke nyt mere. Og derfor er det også fuldstændig uforståeligt, at det skal koste penge at komme her. Mm. Altså, der vil være rigtig mange penge for den enkelte, men også for tandsundheden generelt, ikke? At spare. Ja, der er jo nemlig snak om at gøre det over skatten, ligesom ja. Når vi går til almindelig læge. Ja. Og oplagt, altså der hvor man kan sige, at der er et problem, det er, hvis man skal have det hele gå til over skatten, ikke? Altså vi snakker også om differentialet mellem Hollywood-smil og så et funktionsdygtigt tandsæt, ikke? Men jeg synes alle sammen, vi har krav på at have et tandsæt, som vi kan tygge vores mad og spise vores mad og se nogenlunde fornuftigt ud af. Så er der jo blegning af tænder. Ja. Er det en god idé? Nej. Hvorfor ikke? Fordi du kan ikke påvirke emaljen uden at ødelægge lidt af den. Du opløser lidt, ikke? Det, der giver farve på tænderne, det er tandbenet ind under emaljen. Der har du et tandben, det er gult. Og så har du et lag emalje. Og når du er ung og frisk, så har du dejligt tyk, fedt lag emalje. Det bliver slidt efterhånden, som vi bliver ældre. Så tandbenet vil typisk skinne mere igennem. Så derfor ældre mennesker har mørkere tænder, end unge mennesker har. Den der trend nu med, at man skal alle have bleget tænder, og vi skal lige nogen fra Hollywood, og hvad ved jeg ikke, den tager vildt afstand fra. Fordi du kan ikke påvirke emaljen uden at ødelægge den lidt. Og jeg er lidt spændt på alle de der unge mennesker, som går hen og får bleget tænder i dag, hvordan deres tænder ser ud, når de kommer i min alder. Ikke? Fordi så kan der ikke være meget emalje tilbage. Tusind tak, fordi jeg måtte kigge forbi. Tak, fordi jeg måtte. Thank you.